Og så har jeg fornøjelsen til at byde velkommen til morgenbordet til Claus Bjerregaard, daglig leder af Borgerforeningen Svendborg Teater. Godmorgen og velkommen til. Tak for det. Og jeg er usandsynligt glad for, at det lige præcis er dig, der er på besøg her til morgen, for du er jo en af dem, der kan fortælle, hvad det kommer til at betyde i praksis med pressemødet i går aftes, Mette Frederiksen og sundhedsminister Magnus Heunicke, hvor det jo ikke er en genindførsel af coronapasset som sådan, men ved større begivenheder, som for eksempel koncerter og arrangementer hos jer, der skal coronapasset bruges igen. Ja, altså det er jo alle begivenheder, hvor der er 200 eller flere deltagere, og det er der jo som udgangspunkt meget ofte nede ved os, og i den her weekend tre gange, torsdag, fredag og lørdag. Så ja, det har jo en stor konsekvens for vores dagligdag. Jeg kan huske, da coronapasset i sin tid blev indført, der var der nogen, der snakkede om at det her med, at altså for eksempel som restauratør, der vil man jo gerne have et godt forhold til sine kunder, og man har egentlig ikke behov for at stå og lege politimand. Det er som om, når jeg taler med de samme mennesker nu, når de har prøvet det, så siger de, egentlig fungerer det okay. Ja, altså vi har da de samme snakke med vores frivillige og vores ansatte, og de samme bekymringer, da det startede i sin tid med coronapas. Men vi oplever bare, at folk er flinke til at have det fremme, når de kommer op og får tjekket deres billetter, så det går super nemt. Der er ikke noget med politi eller noget. Og folk ved jo godt, de skal vise coronapas. Så de har det klar og får taget test, hvis det er det, de mangler, eller vaccineret osv. Så jeg er ikke bekymret på den front. Men for eksempel i mit Facebook-feed, der er nogle af mine Facebook-venner, der ikke er vaccinefans, faktisk anti-vaxxers. Mm. Får I også henvendelser fra folk, der siger, hvorfor nu det? Altså? Ja, altså det gør vi. Det har vi i hvert fald gjort tidligere. Der fik vi sådan et par stykker om ugen, som skrev eller ringede til os og sagde, hvordan forholder I jer til mig? Jeg bliver ikke vaccineret, og jeg bliver heller ikke testet. Det mener jeg er min personlige frihed. Og til dem kan jeg bare sige, at det er rigtigt, det er dit personlige valg, om jeg synes, det er forkert. Men de kommer ikke ind til nogle arrangementer nede ved os, fordi vi har nogle restriktioner, vi skal overholde. Og vi gør det jo for at passe på alle de andre gæster, som er vaccineret og som er testet. Så derfor så er der ingen måde, vi kan omgå den regel på. Så den er meget firkantet. I har været en skøn weekend igennem, hvor der jo var masser af musik. Noget af det, jeg blev nødt til at høre om, det er, der var jo Rolling Stones-tributen her søndag. Ja. Det startede kl. 15. Altså, hvordan er det altså at gå til koncert kl. 15 med rock'n'roll? Jamen altså, det synes jeg kun, man bemærker, når man kommer ned til koncerten, og det er dagslys. Men når man kommer ind i salen, og lyset bliver slukket, så er det pludselig aften. Og så er koncertoplevelsen fuldstændig den samme, som havde det været kl. 21. Ja. Og nu er det jo også sådan, at det bliver så tidligt mørkt, så når man så er færdig med koncerten, så er det mørkt alligevel. Ja, ja, så når man kommer ud, så ved man ikke, om klokken er 17, 18 stykker, eller den er 23, så det er rigtigt. Vi skal tale meget mere om, hvad der kommer til at foregå her i den kommende tid på Borgerforeningen Svendborg Teater. Først, må jeg stille dig et lidt privat spørgsmål? Selvfølgelig. Har du nogensinde sendt et billede af dig selv i underbuksen til nogen? Nej. Nej, det er jeg heller ikke, men det er der rigtig mange, der gør. Det skal vi altså tale lidt mere om lige om lidt. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet af Claus Bjerregaard, der er daglig leder i Borgerforeningen Svendborg Teater. Vi skal tale meget mere om, hvad der sker der. Men først, forsiden af Avisen Danmark fortæller, at over halvdelen af teenagepiger i alderen 15-18 år har fået tilsendt uopfordrede dick pics. Og altså, udover at jeg tænker, at der må der være nogle mænd med usandsynlig stor selvtillid, der tænker, den sælger sig selv. Ja, det er helt faktisk ingen løgn, og helt utroligt dumt i virkeligheden. Ikke? I disse tider, hvor man ved, at alt, hvad der bliver sendt ud, at ligesom ligger offentligt tilgængeligt. Altså, det er da virkelig. Nu har jeg jo ikke spurgt alle kvinder på Sydfyn, men jeg har ikke til dato mødt en, der sagde, åh, jeg synes bare ikke, jeg får dick pics nok. Altså, jeg har faktisk aldrig mødt nogen. Det er virkelig topmål af hovmod at tro, men hun har helt klart brug for et billede. Jeg tager et billede. Den sælger sig selv. Ja, det er sjovt. Og sjovt var det også her forrige uge, for der havde I jo Rasmus Walter. Det var en god koncert, men det er egentlig mere efterspillet. Sådan er det jo tit, når vi har artister på besøg. Ja, altså det var jo en fantastisk koncert, og masser af glade mennesker og sådan noget. Og efter koncerten, så sidder vi og snakker, Rasmus Walter og hans far, som er med. Hans far er chef for merchandise og sælger t-shirts og plader. Så spurgte de mig efter koncerten, hvor de kunne gå hen og hygge sig på et værtshus. Så sagde jeg, at jeg foreslog nogle forskellige steder, og en af dem var Triers Corner.
Og det valgte de så åbenbart, fordi om mandagen fik jeg en sms tilbage fra John Trier, som har Triers Corner, som takkede mig for at have sendt dem derned, for Rasmus Valder havde endt med at sidde dernede det meste af natten og spille hende i et hjørne for gæsterne dernede. Så. Kan vide, om der er nogen, der kom ind og tænkte, gud, han spiller da ret godt, ham der ja, musikeren, de har på besøg. Han er virkelig en, man kender. Ja, det tror jeg helt sikkert, der er nogen, der har gjort. Det er altså sjovt. Jeg synes tit, altså både når vi har musikartister, men også stand-up'er på besøg, der er allerede ved Svendborg by, der gør, at de får lyst til, at det er lige den aften, de skal ud. Jeg oplever det i hvert fald tit, at vores kunstnere, de jeg ved ikke, om det er noget, de bevidst planlægger, men der er mange af dem, som bliver og sover, og så ligesom har en aften i byen, før de tager videre, i stedet for, som man jo kunne forestille sig, hvis de skal spille i Fredericia dagen efter, så kunne man køre til Fredericia og sove der, så var man der. Nej, de bliver i Svendborg, fordi det er bare hyggeligere. Altså, jeg ved ikke, om jeg må sige det her, men når vi holder comedy festival, ikke? Ja. Så komikerne, de puljer sammen, og så kører de i en bil, og så ja. Sover de på hotellet, og det er altså for at kunne gå ud og fyre den af om aftenen. Ja, selvfølgelig. Ja, det er også bare sjovt, sådan er det her. Der er en masse under opsejling til Borgerforeningens Svendborg Teater. Vi skal tale om Patina lidt senere, hvor der kun er 100 billetter tilbage. Men nu går vi jo også imod julen, ja. Og den søde juletid byder jo blandt andet på, jeg tror, den tilbagevendende begivenhed, det er Big Band, der kommer. Det er jo en tradition, som vi glæder os til hvert år. Det er, at Big Band kommer med deres topgearede juleshow. Og i år med E&DD og Mia Mandy Pira i forandre, det er altid bare super hyggeligt. Der er der under 25 billetter tilbage, så hvis der skal man være hurtig nu. Men er det blevet sådan en tradition, fordi jeg ved, der er jo altså mange for eksempel, der kommer og ser Stis kirkekoncerter, det er så ude i Svendborg Idrætscenter, jeg ved, der er mange, der føler, at det bliver ikke rigtig jul, før de har været til det. Der er mange, der har det sådan med radioens Big Band også, og man kan sige, der er sikkert nogle genganger også fra Stis juleshow til det her, men jeg tror, at dem, der kommer til radioens Big Band måske, også har en forkærlighed for jazz og for Big Band musik og sådan noget, og så er altså, Danmarks Radios Big Band er jo regnet som verdens bedste big band. Så altså, det er bare en oplevelse, en musikalsk oplevelse for allerøverste hylde, man kan komme til for 300 kroner. Så. Nu ved jeg, at du har et musikalsk hjerte, der slår ekstra hårdt for jazzen. Ja. For os, der måske ikke er så velbevandret, er det her et sted, hvor man kan stige på jazztoget, hvis man gerne vil udvide sin horisont? Det er et sted at stige på det tog, fordi at det er hvad kan man sige, meget lyttevenlig, meget tilgængelig jazz, og det, der på ingen måde bliver gjort svært for lytteren. Og så har de med Miriam Mandy Pira og Ian D.D., altså to frontfigurer, som jo sender den direkte ned til beskueren og lytteren ned på publikumspladsen. Og det er sådan en familiekoncert. Man kan roligt tage børnene med. Det er virkelig sjovt. Men kan du ikke opdrage os lidt? Fordi jeg synes, jeg har en singer været til noget jazz, ikke? Og så jeg kan ikke helt følge med, fordi altså, normalt så klapper man jo, når nummeret er slut. Sådan er det jo til en normal rockkoncert. Så siger de, I love you! Og så klapper folk. Ja. Men i jazz, der klapper man jo, når soloen er færdig, ikke? Ja. I jazz, der hvis man er et erfarent jazzlyttende publikum, så er det ikke unormalt, at man i løbet af nummer, når de enkelte solister har spillet en saxofonsolo eller en guitarsolo, så klapper man under, eller lige efter soloen, selvom nummeret ikke er færdigt, og så klapper man selvfølgelig igen, når nummeret er forbi. Og det er simpelthen fordi, at jazz jo er en musikstil, som er bygget op omkring improvisation, og man hylder ligesom evnen til at spille gode soloer, og derfor så klapper man af solisterne. Ja. Men jeg tænker, man skal nok lige kigge til højre og venstre, så man ikke er den første, der er helt utilhed. Jamen det giver helt sig selv, fordi at folk, det gør man bare. Så klapper man midt i nummeret. Hvordan er det? For nu spiller du jo også selv. Ja. Du slår i tønderne. Ja. Hvordan er det? Altså, man væk sådan forvirret lige pludselig? Nej, man får den energi, når man er ude at spille, og et publikum er levende og lytter til det, man gør, og responderer på det, man gør, så får man mere energi på scenen. Så jo mere det bliver klappet i publikum, jo mere har man lyst til at give dem noget rigtig godt, så det skal man endelig ikke holde sig tilbage. Det er noget, der kun giver noget til koncerten. Der var så meget energi forrige onsdag, da der var den store Spil Dansk Dag-koncert i Svendborg Idrætscenter. Det var Svendborg Musikskole, der stod bag. Altså 700, der udøvede musik på allerbedste vis. Og så var årets gæster jo altså Søren Gregers og Mads fra Patina. De kommer tilbage til Sydfyn igen. Det er fredag den 19. november, og det er i Borgerforeningen Svendborg Teater. Det skal vi tale lidt mere om et øjeblik. Først noget så avantgarde som en homoseksuel cowboy, der rapper. Det lyder spændende. Her er Lil Nas X. Nu
skal det handle om de sydfynske musikalske helte Mads, Gregers og Søren, altså Patina, der jo vender tilbage til Sydfyn den 19. fredag den 19. november. De kommer og spiller hos dig, Claus, i Borgfinden. Og vi glæder os så meget. Ja. Og det er der til syden, er der også rigtig mange andre, der gør, fordi at, der er kun lige omkring 100 billetter tilbage til den koncert. Det er jo en stående koncert inde i Guldsalen, så den kommer til at få fuld smæk med 600 publikummer. De er jo i gang med deres Danmarks-turné og sådan rundt omkring. Altså, hvad betyder det for jer som arrangør, det der med, at det er nogle af vores egne helte, der lige pludselig vender tilbage? Det betyder meget, og jeg havde den første dialog med Søren og Gregers for bandet og deres manager Anders for flere år siden, mens de ikke var i citationstegn store nok til at komme ned i Guldsalen, fordi der spillede de, det var når de spillede på Harders og de andre steder, sådan ligesom de var en del af, hvad kan man sige, fødekæden her i det sydfynske. Men vi ventede ligesom bare på, at de blev store nok til, at vi kunne have dem derned, fordi at der er jo ikke noget federe end at præsentere et band, der er på hjemmebane. Lidt ligesom vi gør nu her på lørdag, når Folkeklubben kommer. Det er det samme fornemmelse, man har, når de kommer. Ja, to af dem, de bor her i Svendborg, så det er jo bare, man ser masse, man kan se, de kender, og det giver en anden energi, og de vil jo gerne yde noget helt ekstra, fordi de står og spiller for nogen, de kender. Du møder jo rigtig mange af de kendte artister i kvalitet job, ikke? Det gør jeg jo. Kan man også godt mærke det der med, at der er forskel på sådan de nye artister, altså dem, der sådan for nylig opnåede berømmelse og succes, og så dem, der har gjort det i mange år? Altså det er det sted, man ser den tydeligste forskel, det er på den rider, der bliver sendt. Altså den der liste over, hvad spillestedet skal sørge for? Som kunstnerne sender, inden de kommer med ting, de gerne vil have nede backstage. Og der er det, de etablerede kunstnere, sådan ældre kunstnere, Allan Olsen, Michael Falk, Lis Sørensen, der står der typisk, at vi skal have et varmt måltid mad, gerne store portioner med sovs, og nogle øl og nogle vand i køleskabet, og så med de unge artister, der er det jo typisk, vi er to vegetarer, en er glutenallergiker, og en spiser kun fisk, så vil vi gerne have tysk importeret øl fra Bayern, Belvedere vodka, og 12 års Sakaba rom og andres. Altså, de er noget mere specifikke, og kan godt være sådan lidt, man tænker, ja, rolig nu. Den største forskel er. Har du nogensinde siddet og sorteret M&M's? Nej, vi har aldrig fået en, hvor der stod, at vi ville kun have røde M&M's, og hvis vi fik det, så havde vi heller ikke sorteret dem. Så havde vi købt nogle vingummi i stedet for. Ja. Ja. Patina kommer, og det er jo de tre drenge, vi altid taler om, men ja. det er jo et større band ja, nu, ikke? Ja, altså de er jo en sammentømret gruppe nu, og har været det. Det er jo det samme hold, der er afsted nu, som startede for nogle år siden, ikke også? Det er jo også halvvejs et familieforetagende, fordi Gregers bror jo spiller keyboard i bandet, og gamle venner fra musikskolen og så videre, så det er jo, ja, det bliver sjovt at få dem på besøg. Altså, jeg mødte dem jo ude i Svendborg Idrætscenter sidste uge til Spildansk-koncerten, hvor vi jo hørte Flammer Rammer med 700 stemmer, ikke? Og det, jeg synes, var så fedt, det der med, at de tog sig tid til at gå ned og trykke alle i hånden, der havde lyst til det, og skrive autografer, og man kunne virkelig se det der med, at de ikke har glemt, hvor de kommer fra. Nej, altså, jeg tror personligt, at de glæder sig hver gang, de kommer herned på Sydfyn og spiller, og særligt, når de kan connecte med et ung publikum, som de gjorde ude i hallen der. Og jeg tror, eller jeg ved, jeg snakkede med Søren for nogle uger siden, at de glæder sig rigtig meget til at komme ned i Guldsalen og spille. Ja. Og der er cirka 100 billetter tilbage, man kan købe. Det er inde på Svendborg, på Borgforeningen Svendborg Teater. Og så er det altså fredag, vi holder Patina fredag, hvor der dagen igennem er mulighed for at vinde billetter til koncerten. Altså fredag den 19. november er koncerten. Med 100 billetter tilbage, så hvis man vil opleve vores tre helte, så er det nu. Ja, så er det simpelthen nu. Tusind tak, fordi du kom, og så vil jeg sige held og lykke med, at I nu skal til at have coronapas igen. Lad os håbe, at det bliver det. Ved du hvad? Hvis det bare er coronapas, og for den sags skyld er mundbind også helt okay, hvis det bare ikke bliver værre end det, så skal vi nok klare det. Det er og alle er velkomne. Dejligt at høre. Godt, Claus. Tak for det. Ha' en dejlig dag. Ja, i lige måde. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.